velkommen til Fotoplads TV. Det er første udgave det her, og i den her udgave vil vi sammenligne vores softboxer, som vi har haft en masse forespørgsel på. Nemlig vores paraply-softbox Octagonen SS10, som er et nyt produkt, vi har fået hjem for rimelig kort tid siden. Den er super simpel at ramle, og alt det I behøver er med i den her lille mulepose, som følger med. Det er den første samlet sig selv. Som I kan se, er det paraplytypen, og når den er pakket ud, er det sådan set bare en gang per uge, og et trækner her. Voilà, vi har en softbox. Indvendigt har vi selvfølgelig både en inder og en ydre diffuser. De følger begge to med i sættet. Selvfølgelig gør det. Inderdiffusoren er klart den nemmeste at sætte på. Der er en hul i midten, som er en ring omkring, passer omkring her, og helt vejen rundt i hjørnet her har vi velcro. Så det er simpelthen bare at starte fra en ende af. Og inden for meget kort tid, så har vi så fået samlet den sammen. Sådan her. Yderdiffuserne foregår på nøjagtigt den samme måde. Det er velcro hele vejen rundt. Så det er ligesom inderdiffuseren simpelthen bare at begynde den på en ende af. Sæt den på. Og vi tager den lige rundt her. Så skulle det være på plads. Og voilà, som I kan se, et stykke Octagon softbox. Octagonen kommer direkte med et Bones S-fit. Det vil sige, at den passer på alle vores lamper, men den passer sandelig også på mange andre lamper. Inklusiv vores beslag her til almindelig fit, som jeg vil vise jer lige om lidt. Vores lamper derovre kan monteres direkte på uden noget yderligere. Men lad os prøve at kigge på beslaget til blitsen først.